I har spurgt om det så længe, og nu sker det endelig. Vi skal nemlig spille Bloxburg med Beduna. Min søde rev chilinød håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til noget mere Bloxburg her på min kanal. Som jeg lige sagde, så skal vi altså spille sammen med Beduna, og hun bor lige herovre et sted. Så jeg hopper altså lige ind. Det regner, så jeg gider ikke gå hele vejen. Jeg går altså lige ind, og så tager jeg min bil. Så hvis vi lige siger use, sådan der, og vi pakker lige paraplyen væk, så tror jeg så godt lige, vi kan køre herhen. Der er ikke så langt, men prøv lige at se, hvor meget det øser ned ud i regnen. Jeg skulle ikke have pakket min paraply væk, men vi går simpelthen ud her, og så, så banker vi her. Hallo? Hej. Hej. Må jeg komme ind i tørvejr? Ja, hvis du lige tør fødderne af først. Okay, det gør jeg lige. Jeg tør mine fødder. Det var godt. Ja. Godt og grundigt. Sådan. Yes, sådan der. De er tørret af nu. Dejligt. Ja. Vil du ikke give mig en lille hurtig rundvisning? Jo, altså det her, det er min entré, og der har jeg en trappe, men man kan ikke lige komme ovenpå. Nej. Jeg kunne ikke finde ud af det, det fungerede ikke. Nej, det kan jeg godt se. Det er et lidt underligt loft, men det er fint. Trappen er flot. Og så har jeg en stol her, jeg lige opdaget, der er en pind inde i min stol, jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Ja. Og så har jeg et badeværelse her, det er et rundt badeværelse. Ja. Ej, der er også sådan en potte. Den tror jeg er for stor til. Ja, det er jo fordi, en gang imellem, så holder jeg af at være en baby. Nå, okay, okay. Ja. Så har jeg et soveværelse herinde. Ja. Se, der er også det der babyting, der ligger også en sut her. Det er bare mig. Ja, der er lidt mørkt herinde. Jeg tror ikke rigtigt, jeg havde haft råd til en lampe. Nej. Jeg havde også engang en fjernsyn her. Det har du sikkert solgt for at få råd til noget andet. Måske har jeg sat den i min julestue. Har du stadig en julestue? Nej, jeg tror, jeg fjernede julepynten. Nå, okay. Herude, der har vi en spisesal. Ja. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Og herude, der har vi faktisk mit køkken. Wow, har ruder lidt, hva'? Jeg glemte lige at putte opvasken ind i skabet. Jamen, det er okay. Upsi. Opvasken i skabet. Det skal da vaskes op. Nå ja, jeg glemte lige at vaske op. Du har ikke noget at vaske op i. Nej, så var det nok der, den var gået galt. Ja, egentlig i virkeligheden, ikke? Ja. Jo, du har hverken en håndvask eller en opvaskemaskine. Nej, det er også uheldigt. Jeg havde ikke råd. Nej, jamen sådan er det. Og her, der har vi min julestue og min fjernsyn. Med falsk pejs. Nej, mit fjernsyn. Ja, falsk pejs. Okay. Ej, har hyggeligt. Ja, men, ja. Men jeg har fjernet min julepynt. Det giver altså god mening. Der er også et halvt år til jul. Ja, lige præcis. Det var det, jeg tænkte. Og så er der herude, det er min garage. Ja. Jeg skal lige have min motorcykel knallert på plads. Ja, ej, det er en stor bil, du har herhen. Jamen, det er til, når jeg godt kan lide at lege baby. Ja, okay. Hvad har jeg herinde? Wow! Jeg blev forskrækket, det havde jeg glemt. Det er Halloween. What? Ja, det er mit Halloween-skur, åbenbart. Jeg tager lige noget slik. Ja, tag for dig. Det har kun været der siden Halloween sidste år. Forrige år, faktisk. Men slikkepinde, de bliver ikke gamle. Vi kan ikke bare lukke hende ud, fordi hun lugter. Nå, men det var jo faktisk mit hus, og så har jeg en have herude. Ja, mega hyggeligt. Jeg så nogle af dine videoer, og der virkede det, som om du havde lidt svært ved det, men så jeg er virkelig overrasket, faktisk. Jamen, jeg synes, det er helt vildt svært, det der med at bygge et hus. Jeg er ret tilfreds med det, jeg har fået lavet, men jeg er jo ikke færdig. Og nogle af tingene er sådan lidt lappeløsninger. Prøv lige at komme udenfor her. Man kan ikke se det udenfor. Ja, prøv at gå op ad trappen, og så stik dit hoved op igennem taget der. Ja, der er noget, der er galt der. Det er der. Er det noget, du kunne tænke dig lidt hjælp med, måske? Ja, det er... Hjælp er altid velkommen. Fedt. Jamen, altså, fordi... Det kunne jeg måske godt finde på at hjælpe dig lidt med. Det må du mega gerne. Skal jeg ikke lige gøre det? Jo. Fedt, mand. Okay. Ved du hvad, så laver jeg lige nogle finjusteringer, hister her måske med lidt ekstra pynt, og så får jeg lige fikset det her op, der ikke er sådan helt lige, som det skal være. Ja, og så
Kan jeg gå en tur i biffen eller noget? Ja, eller på arbejde, eller et eller andet. Hvad nu lige har lyst til? Arbejde? Jamen, jeg smækker døren. Hej hej. Hej hej, jeg tager min motorcykel og går. Ja, altså man kan jo komme ind rigtig mange steder i det her hus, så jeg lukker lige alle dørene. Okay, jamen så imens Beduna enten er taget på arbejde, eller hvor det nu lige er, hun er henne, så tænker jeg, at vi skal prøve at arbejde med det her. Og som sagt, så har jeg set nogle af hendes videoer, og jeg synes, det lignede, hun havde lidt svært ved tingene. Men jeg synes, hun har gjort det rigtig, rigtig godt, så det er ikke super meget, jeg vil ændre. Men noget af det, hun ikke kunne finde ud af, det var jo for eksempel det her med taget. Så det tænker jeg for det første lige, at vi prøver. Så hvis nu vi lige sletter det her tag, der faktisk sådan går ind i, hvis vi lige gør sådan her og rykker op, går det der tag også ind i, det går faktisk også lidt ind i. Så den fjerner vi også, og nu kan vi se, at alt taget det er simpelthen væk. Så hvis vi går ind i build, og så siger vi tag her, og så tror jeg, at denne her, der er her, der tager vi, skal lige se, om jeg kan finde den, er der ikke sådan en, ja, den her slanted hedder den. Og så hvis vi går en ned og trykker U, fordi så er vi nede under, men kan godt se oppe, så hvis vi lige gør sådan her, det var den forkerte vej. Lad os lige sådan der. Det er den her vej, jeg gerne vil have, den går. Og så hæver vi den lige en lille smule. Lad os prøve at se, vi gør sådan her. Og så kunne den godt gå lidt ud, synes jeg. Skal vi lige være sikre på, at den ikke går for langt ind her. Okay, jeg synes, det her det ser godt ud. Gør det ikke? Jo, den går i hvert fald ikke ind og generer. Så kan vi lige sige farven. Det skal selvfølgelig være den samme som den, der er der. Og vi skal også have... jeg skal lige se her. Den er medium stone gray og i brick. Så den tager vi lige her. Så siger vi medium stone gray, det er rigtigt, og så skal vi have brick, det er den der, perfekt. Super godt, jamen så er det første tag her egentlig lavet, og så tænker jeg, at vi skal lave noget lignende herover. Så lad os lige prøve at se en gang, hvis vi tager den samme, og så sætter vi den, lad os prøve at se, om jeg kan få den til at gå sådan lidt indad her. Okay, så hvis vi gør sådan her, så laver den sådan en lille hak her, og det er måske faktisk ikke lige det, vi vil have, fordi det kan vi jo faktisk komme udenom, hvis vi går ind, og vi fjerner dem lige igen, og så tager vi ikke pyramiden, men den her. Det er sådan lidt mere det, jeg faktisk vil have, tror jeg. Så lad os lige prøve at se. Ja, på nær den går den der vej, og det er ikke det, jeg vil have. Den her, den kan jeg simpelthen ikke forvente om, fordi uanset hvilken vej jeg ligesom gør det, måden man kunne dreje den her, det var ved at for eksempel at starte der, og så gå den her vej, eller starte der og gå den her vej, alt muligt. Men uanset hvordan jeg gør det her, så vil den her vende den her vej, og det er jeg måske ikke mega fan af. Men hvis vi nu faktisk også fjerner det her tag, og så gør vi det faktisk hele vejen hen sådan her, så det bliver sådan lidt langt faktisk. Okay. Lad os lige prøve at sætte den på, og så siger vi, at vi gerne lige vil have den der. Det ser lidt skævt ud faktisk, men hvis jeg nu lige klikker U og går op, fordi går det ind her? Ja, går den ikke lidt ind? Det tror jeg, den gør. Det er ikke meningen. Den skal jo ikke gå ind der. Men udover at det her ser lidt skævt ud, så fungerer det med taget jo faktisk egentlig rigtig godt. Så det tror jeg, vi beholder, og så flytter jeg simpelthen bare alt det her hernede en gang. Okay, så nu hvor jeg har rykket alt sammen lidt over, så synes jeg faktisk, det fungerer mega godt med det her tag. Og jeg ved godt, at jeg måske ændrede lidt meget her. Altså egentlig har jeg bare skubbet lidt til tingene. Men jeg tror, så længe jeg ikke bare prøver at gøre det grimt, altså så længe jeg faktisk gør det i god mening og virkelig prøver at gøre det pænt, så tror jeg ikke, Beduna har noget imod, at jeg ændrer lidt på tingene. Men nu skal vi simpelthen finde ud af, hvad vi skal have gjort herover, og der kunne jeg måske godt finde på at gøre lidt det samme. Hvis jeg nu lige fjerner det der tag, okay, så her der har vi lidt et problem, ser det ud som om. Hun har jo de her lidt skøre, former faktisk på værelsen. Men hvis nu vi lige, det var den forkerte, jeg skal have den der. Hvis nu vi lige gør sådan her, og så prøver vi lige at se, fordi hvis jeg nu tager den herhen, så kunne den jo godt egentlig være ret fin at gøre lidt højere, eller lidt lavere, sådan der. Hvis vi gør sådan der, det er jo ret flot det her. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvad hulen vi gør henne ved de her skøre tage, hun har gang i. Men lad os lige prøve at se, om vi ikke kan finde på et eller andet. Okay, så jeg prøvede at lege rigtig meget med nogle forskellige tage, og jeg endte altså ud med, at det bliver bedst med sådan en altan. Og der prøvede jeg også med en lille altan her og en lille altan her. Men jeg tror faktisk bare, at det bliver så meget bedre, hvis vi laver en stor altan. Det tror jeg altså kommer til at fungere rigtig godt, og jeg synes faktisk også, at det ser ret fint ud. Så lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få gjort den her altan til at ligne lidt mere en altan. Drown yourself in the neon. You came to this place to hide away in the dark. You tell yourself you need to move on.
But when night in the shadows can ease your broken heart. Okay, jeg tænker ikke, jeg vil gå så langt og sige, at altanen er færdig. Men nu har vi altså brugt over halvdelen af de penge, vi havde til rådighed på det her. Så derfor, så hvis Beduna vil have noget andet herop, så må hun selvfølgelig gerne sætte det. Men for nu siger vi, at det er klar. Der er et lille grillsted og et sted, hvor hun faktisk kan vaske op. Og så er der to hyggekroge. Og så ved jeg ikke helt, hvad der skulle være herhenne andet end måske noget andet hyggekrog. Eller måske nogle planter eller et eller andet. Men altså nu, hvor der ikke er tag herind, jamen så mangler der jo faktisk også et loft, eller et gulv egentlig, hvis man er heroppe, men et loft, hvis man er nede under. Og det skal vi selvfølgelig også have lavet, så hvis vi siger gulv her, og så gør vi lige, så vi kan se fra toppen af, og så tror jeg, vi kører først hele vejen hen, men så tror jeg, at vi gør således her, fordi så kan man komme op ad trappen også, og det er jo egentlig også rimelig vigtigt. Lad os lige gå ned under og stjæle det gulv, hun har her, så det ligesom passer ind. Fordi det er det gulv, hun har sådan over det hele. Nej, det er det ingen gang. Så er det jo svært at vide, hvilket gulv jeg skal vælge. Men jeg tror, jeg vælger det, der er her, så kan hun altid bare ændre det igen. Vi har ikke super mange penge, og jeg ved ikke rigtig, hvad hendes idé var til det, der skulle være herop. Så jeg tror egentlig bare, at vi lige putter noget hegn på her, så man ikke falder ned igennem. Og så kan hun egentlig selv vælge, hvad der skal være her. Og hun kan selvfølgelig også flytte døren en lille smule, hvis hun synes, den er lidt i vejen. Hvad er det, der er her? Det er et gardin. Okay, lad os lige hoppe ned under, og så lige forændre det her gardin en lille smule, fordi det er altså for højt, det her gardin. Hvad er det for noget? Det er bare plæne. Jamen, der må være nogle andre plæne. Og så sætter vi den der, og så kan vi faktisk sætte gardinet tilbage. Og så går den ikke ovenpå. Før der var den jo her, og det er den simpelthen ikke nu. Perfekt. Jeg synes måske, gulvet er lidt mørkt herop til, men det er okay. Igen, hun må ændre det, hvis hun ikke vil have det. Og så skal vi altså have gjort lidt ved det her køkken, så hun i det mindste kan få vasket op. It was a thirsty night when I first saw you. Those green eyes caught me. Yeah, it was crazy. It was a Friday night when I first kissed you. It struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turn into nights on the couch in your apartment. No, I am not the same. Everything has changed. Every day. Okay venner, så tror jeg simpelthen ikke, at jeg kan gøre køkkenet bedre. Jeg har gjort, så hun kan vaske op i hånden, hvis det er det, hun har lyst til. Og faktisk så er hun også så heldig, at hun har fået en lille opvaskemaskine hernede. Så hun ikke behøver, hvis hun ikke har lyst. Men jeg synes, der er kommet lidt mere charme ind i køkkenet nu, og det synes jeg virkelig klæder det. Vi har ikke super mange penge tilbage, og jeg ved faktisk heller ikke helt, hvad vi ellers skal lave. Jeg kan nemlig rigtig godt lide hendes stue. Det her lidt hyggelige rum herude, ved jeg ikke, hvad vi ellers skulle lave om til. Så er der selvfølgelig badeværelset, og der er måske en lille smule tomt, så det kunne vi godt prøve at arbejde lidt på. Og nu hvor badeværelset er færdigt, jamen så har vi faktisk ikke særlig mange penge at gøre godt med. Så vi fik simpelthen lavet køkkenet om, og vi fik lavet
badeværelset om, og så fik vi lavet en første etage. Der er ikke noget heroppe, men så kan hun selv vælge, hvad det skal være. Og så fik vi selvfølgelig ordnet taget, og så har vi simpelthen lavet en kæmpe stor altan. Det er jo vel en form for terrasse eller sådan noget, en terrassealtan. Men i hvert fald, så har vi ikke rigtig flere penge at gøre godt med. Så jeg tænker, vi skal prøve at ringe til hende og høre, om hendes film snart er færdig i biografen, eller hvad det nu lige var, hun lavede. Jeg kan se Beduna ude i horisonten. Halløj! Lad os bare ikke blive kørt ned. Jeg vil faktisk have bagt velkommen hjem, kære og alt muligt, men det er noget, jeg simpelthen ikke. Inden vi går ind, ikke også? Ja. Så vil jeg altså gerne lige give dig noget, fordi jeg har brugt rigtig mange penge. Så. Ja, det kan jeg se. Ja. Min lomme er tom. Ja, den er rimelig tom, så derfor så den skal lige... Sådan. Værsgo. 30.000 penge? Ja, og det er jo fordi, du gav mig... Hvad var det? 34 eller sådan noget. Så du fik lige noget af tilbage. Ej, fedt. Så har jeg jo fået en ordentlig rabat. Ja, vennerabat. Men altså, det første, jeg har lavet, det lægger du måske ikke så meget mærke til. Men for at få taget til at give mening, så har jeg faktisk skubbet hele din garage en gang. Åh. Ja, så det ser mere lige ud nu. Jeg blev enig med mig selv om, der er ikke noget i dit hus, der er lige, men det blev lidt mere lige der. Du har virkelig givet mig en udfordring. Det har du altså. Der er ikke noget, der er lige. Jamen, men, jeg ved heller ikke, hvad jeg har lavet, altså. Nej, men jeg synes, det er ret fedt. Du fik mig til at prøve noget nyt. Så skal vi prøve at gå indenfor? Taget er egentlig som sådan også lavet om, men det var ikke, fordi jeg ville lave det om. Det var bare, fordi det blev jeg nødt til, for ikke at det gik ind. Jeg føler lidt, at alle de bryder med ind, når vi åbner døren, men det må de jo bare gøre så. Ja. Så her har jeg ikke lavet noget, men hvis nu du gik ud på toilettet. Ja. Wow. Oh my god. Ja. Jeg kunne rigtig godt lide ideen med at dele det sådan lidt op til, at herude der børstede man tænder, og man gik på toilettet, og man vaskede hænder, og så herinde, det var herinde, man gik i bad. Ja. Ej, hvor er det fedt, og der er både bruser og badekar. Ja, lige præcis. Ej, hvor vildt. Ej, jeg elsker det her bord her med håndklæderne og sådan noget. Ej, det er jeg glad for. Jeg blev sådan enig med mig selv om, at så længe jeg ikke gjorde det grimt med vilje, så skulle du nok blive glad. Ja. Jamen, vi aftalte jo ikke noget om, hvor meget jeg måtte ændre eller noget, så derfor så ændrede jeg bare. Jamen, jeg har ikke det særlige forhold til mit hus, fordi... Altså, alle kan gøre det bedre end mig. Det næste, jeg har ændret, det er ude i køkkenet. Oh. Tada! Ej, jeg har kommet skabe og hylder og alt muligt. Ja, og så har jeg taget din opvask. Ej, det var altså godt nok bare pænt af dig. Ja, det var nok det bedste, jeg kunne gøre faktisk. Det var at tage opvasken. Og nu kan du både vaske op i en håndvask, men hvis du ikke gider det, så har du altså også en opvaskemaskine herhenne. Åh, det er bare lækkert. Ja, mand, det er så godt. Og så det sidste, jeg har lavet, det er faktisk ikke indenfor. Det er ovenpå. Jeg har ikke, jeg har gjort, så du kan bygge et værelse herop. Men jeg har ordnet taget. Men der er en dør, jeg synes, du skal prøve at gå ud af. Ej, altså bare det, man kan komme ovenpå, ikke? Det er jo vildt. Ja, det er helt nyt. Ej... Wow, en tagterrasse simpelthen. Ja, jeg var virkelig sådan, ej, alt tag, jeg laver med de her skæve vægge, det bliver simpelthen ikke pænt. Vi laver en terrasse. Det er en mega god idé. Ja. Og så du bare lavet sådan en vild grillsted og sådan noget. Ja, mand. Så jeg håber, du inviterer mig på grill en dag. Ej, det er jeg nødt til. Ej, det er fedt det her. Det ville jeg jo aldrig nogensinde kunne gøre selv. Det vil du godt. Du er også god til det. Jeg håber virkelig, du er glad for det. Jamen, det er jeg virkelig. Tusind tak. Velbekomme. Det er bare så flot. Måske jeg har mere lyst til at være herinde nu. Det kunne da godt være. Herinde har jeg ikke ændret noget, udover at jeg har skubbet din dør en gang. Jamen, det er okay. Ja, og så vidste jeg ville gerne lave noget herinde, men jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle lave. Så, ja. Det er der, vi opbevarer Halloween-pynten. Det kunne også være, at jeg skulle tage at fjerne det udefra. Nu har vi lukket kisterne ind. Jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg har. Nå. Men altså, venner, det bliver det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Jeg håber, I synes, det var spændende. Og Beduna var jo med, som jeg spurgte om rigtig meget. Også selvom hun ikke var super meget mere. Det mest var, at vi, ja, jeg skulle til at sige ødelagde hendes hus. Men byggede på hendes hus. Jeg håber ikke, hun synes, vi har ødelagt det. Fikset mit hus. Ja, fikset det. Det er blevet så flot.
Det er jeg så glad for, at du synes. Men venner, det bliver simpelthen det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så husk at like videoen. Det vil betyde rigtig meget for mig. Husk også at gå ind og tjekke Beduna ud. Det vil betyde rigtig meget for hende. Abonner på begge vores kanaler, hvis du ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se vores fremtidige videoer. Der er link til det lige ned i beskrivelsesboksen. Og ellers så håber jeg, at vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej. Hej.